Finken. Den er lille, og den er 5 cm høj, og den spiser æbler, og den bor i zoo, og den lægger 5 æg, og det er en trækfugl. Hannen, den er sort, og hunden, den er mørkebrun. Den er 27 cm. Den spiser biller og bær. Den bor i Europa. Den lægger op til 3 til 5 æg. Den er en trækfugl, og den er ikke en trækfugl. Musvit. Musvitten, den er 9,1 cm lang, og den spiser æblekerner, og den bor i zoologisk have. Og den lægger 5 æg, og nej, den er ikke en trækfugl. Landsvale. Jeg vil gerne skrive om landsvalen. Den er en slank fugl med lang kløftet hale, rødbrun stribet og ensfarvet. Mørkeblå skinnende overside er almindelig kendt. Stemmen har mange toner, men når den kalder, er det et blødt vidt. Reden består af små lerklumper og foder med strå og fjer. Den får 4-5 hvide æg med rødbrune pletter og ruger i 14-17 dage. Begge køn fodrer ungerne med insekter i 20-22 dage. Den er en trækfugl. Om efteråret samles kvalerne i flokke og flyver til Afrika. Slut og tegningen. Ja, jeg vil gerne fortælle om en gærsmund. Gærsmunden er en lille brun fugl. Altså, så den er meget lille, og den er helt brun. Den bliver 5,9 til 12 cm lang. Den lever af insekter, altså så den spiser små krybdyr. Den lægger 1-2 kuld om året med 5-8 æg. Kuld, det er reder, kan man altså sige. Det er der, hvor den lægger æg. Man lægger tit mærke til den, fordi den har en kraftig sang. Så kan I så se et billede af den. I dag skal vi have om en stor flosbøtte. Æg. 4-7 æg. Hannen er rød i nakken, og den har et langt næb. Hunden er sort i nakken, og den har et langt næb. Længde 23 cm. Vægt 40-100 gram. Den bor i skove og ved søer. Den spiser insekter og frø og larver. Og det var alt, hvad vi havde om stor flosbøtte i dag. Nu kan I få lov til at se mine fugle. Livsangeren. Se. Hvordan ser den ud? Og så, ja. Den er grøngul, og den har også et gult øjenbryn. Længde 11 cm og vingefang 16,5 eller 22 cm. Hvad spiser den? Meget vigtigt. Insekter og edderkopper. Hvor bor den? På jorden eller i lave buske? Hvor mange æg lægger den? 6-7. Er det en trækfugl? Den flyver helt ned til Afrika, når det er koldt. Jeg har blåmejsen. Blåmejsen bor i Danmark hele året. Den lægger 8 til 10 æg, men nogle gange op til 15 æg.
Den bor i gamle skove, helst løvskoven, i parker og haver. Den spiser mest larver og insekter, men også frø og nødder. Den er cirka 11,5 cm lang og vejer 9-12 gram. Blåmejsen er blå på hovedet og har en sort stribe gennem øjet og mørkebrune, korte og mørkerøde ben. I dag skal det handle om musvåg. Den er brun. Den er en mellemstor rovfugl. Den spiser små gnavere. Den bor i åbne landskaber. Den lægger 2-4 æg. De voksne fugle overvintrer i landet. De unge trækker Holland, Belgien og Nordfrankrig. Fluesnapperen. Den lægger 4-5 æg, og den spiser insekter, og den er ikke en trækfugl. Den er en trækfugl. Den første fluesnapper, der ankom om foråret, er en flot klædt i sort og hvid. Den er flot at se på, og den synger muntert. Den er en fræk lille hermand, som er en ret ligeglad med, hvordan man bør opføre sig. Husskaden er en meget klog fugl. Den elsker ting, der skinner. Skaden bor i Danmark hele året rundt. Den er sort og hvid med metalglans på vingerne og en meget lang hale. Den lægger 5-7 æg. Den har et vingefang på 5. Den skal være 2 år. Den lægger æg. Den spiser næsten alt.